kommet til præsentationen af Yamaha YZF R3. Det er en af de næste i en Yamahas perlerække af nye modeller. Vi fik MT-09, vi fik MT-07, vi har nu R3'eren her, som er en sportsmodel, der passer lidt ind imellem deres 125, YZF 725 R125 hedder den, og så har vi R6'eren. Yamahaen her er ikke nogen decideret sportsmodel som sådan, det er mere en allround motorcykel til landevejen, der passer perfekt til A2 kørekortet og vil være en rigtig god motorcykel, som for en ung mand eller dame i 20'erne og op efter, som gerne vil ud og prøve lidt sportsmotorcykel, uden at det bliver ekstremt af den grund. En af de store fordele ved Yamaha er, at prisen er holdt nede. Det er ikke R1-teknologi eller R6, du ved, med avanceret afføring og sådan. Det er mere low-tech, og man har holdt prisen nede, man har holdt vægten nede, og du får sådan en R3 her for 65.000 kroner. Det vil sige, at du kan købe en god håndfuld af dem, inden du betaler for en R1'er. Motoren imponerer. Den er sportslig. Den lille twin-motor her, den har et bredt område, den trækker på. Og det er virkelig imponerende at se, hvordan de får den til at snurre, både ved lave omdrejning, hvor der er bund, og når du vil have topomdrejning på, så trækker den helt op til 12.500 omdrejninger. Den befinder sig i kategorien med Kawasaki 300 Ninja og måske RC 93 KTM. Det vil sige, at i hvert fald i forhold til Kawasaki'en, så er den i stil med den, med lidt low-tech på affjedring, på bremser og ting og sager. Men det er alt sammen med til at holde prisen nede, og det fungerer faktisk rigtig godt til den her lille let motorcykel. Jeg vil ikke kalde den en baneracer, det er en all-round gademotorcykel, og på den konto gør den det rigtig godt. Du kan dog sagtens tage den med på banen, og det bringer jo tankerne lidt tilbage på en RD 3,5, som de havde så stor succes med i Yamaha. Og jeg ved, der er allerede en R3 Cup startet op i Frankrig. Laver man sådan en derhjemme, så var der virkelig mulighed for at komme ud og køre billig race igen. Så en lille allround motorcykel, utrolig let at køre i dagligdagstrafikken. Og hvis den har sin plads i en klasse på banen, så tager du der bare ud og racer. Vi skal ud på Calafat-banen lige om lidt her, ud og give den noget gas, så må vi se, hvordan det går.